I sidste afsnit af Total Drama Action. 14 teenager, en hjemsøgt filmby og en hulens masse rumvæsenæg. I en verden, hvor en militærkok klæder sig ud som et rumvæsen, er det kun de stærkeste, der overlever. Til sidst løb de to heroiske kærester med sejren. Men nu er de tvunget til at gennemleve en tragisk separation. Og sådan gik det til, at endnu et kærestepar blev stemt hjem i en mindeværdig afstemning. Men Jeff og Bridgets kærlighed var så stærk, at selv de højeste magter aldrig ville kunne skille dem ad. Men livet er andet end kærlighed. Og i den her uge står den på lidelse. Altså, hvis jeg har noget at skulle have sagt. Og det har jeg sådan set. Så hold godt fast, for det bliver en vidunderlig ledet omgang Total Drama Action! Hvad vil du være, når du bliver stor? Spurgte min far og mor. Og selvom de er bekymret for mig, så er jeg allerede totalt på vej. Jeg ender som stjerne. Jeg gør mig klar og sætter min frit, for jeg skal bade i paparazziennes blitz. I ser bare røgen fra mit dollargrin, for sejren er min. Og jeg ender som stjerne. Total Drama Action. Hey, kom så videre! I starten troede jeg, han talte til kameraholdet, ikke os. Jeg havde virkelig håbet, at de ville erstatte Chris, den rådne, med en sødere vært i den her sæson. Er det ledet? Undskyld. Jeg fatter ikke, at jeg tager en tørn til det her cirkus. Den her fortsatte sadistiske vækkepraksis fordrejer min krops naturlige indre ur. Min karma er i laser. I er på et filmsæt nu, og I må lære, at showbiz ikke bare er røde løbere og nøgenbadning. Så i dag handler det om, hvor brutalt livet på en filmproduktion kan være. Så ser vi det. Det går nok. Jeg arbejdede engang i en børnesuge. Det var helt fantastisk. Alle gav de fantastiske geder deres fantastiske kålhoveder. Men der var nogen, læs mig, der skulle skovle den knap så appetitlige del af fordøjelsesproceduren. Jamen, apropos nummer 2, så er det på tide at vælge dine holdkammerater og forsøge at gøre livet surt for det hold, din kæreste vælger. Nu bliver vi vel ikke helt vildt leder onde ved hinanden, vel? Helt sikkert ikke. Vi har vel lært af sidste sæson, ikke? Okay, lad os så fyre op under blodbadet. I skal vælge ligesom man gør hen i skolen. Dreng, pige. Damerne først. Og siden der er nogle damer til stede, Gwen. Jeg ved snart ikke. Duncan? Jeg fatter bare ikke, at hun lige lagde ud med at vælge Duncan. Jeg mener, de er jo temmelig ens. Og nu vil hun også til at være på hold sammen med ham. Hvad er det lige for et signal at sende? Det er bare for meget, mand. Jeg vælger den smukke Lindsay. Ja! Den smukke? Hvad? Prøvede Trent bare at gøre mig jaloux ved at vælge Lindsay? Det er bare for meget. Og fordi der skal være stil over det, så vælger jeg Leshana. Pigerne er tilbage på sporet! Ved du, hvad der ville være helt vildt fedt, hvis du tog og valgte Tyler? Tyler er ikke med i konkurrencen længere. Seriøst? Nedtur? Jeg vælger Justin.
så vi vælger de deltagere, der ser bedst ud. Det skal nok give pote. Ja, for det er showbiz. DJ. Beth. Husk nu, det gælder om at have sine fjender tæt på. Ej, seriøst? Du mener ikke? Okay, vi vælger Heather. Seriøst? Det var også på tide, at de kan godt for folk, hvem der er den mest værdifulde deltager her. Jeg mener, hvor svært kan det være? Hvordan skal man lige vælge mellem dum og dummere? I det mindste kom Owen der længere i sidste sæson. Det må da tælle lidt. Wow, den er svær. Jeg skulle vælge en. Jeg vælger Owen. Hallo? Tæller vilde færdigheder ikke for noget? Jeg mener, hvem af jer har ellers været på filmlejr og er fuldt uddannet som junior filmforviser med en grundig viden om lysfiltre, råfilm og... Jeg tager Harold, om ikke andet så for at lukke munden på ham. Godt tænkt. Du er den eneste fyr tilbage. Alligevel. Jamen så er Izzy vel på mit hold. Izzy? Hun vil helst kaldes kaleidoskop. Det er sandt. Skop. Her? Hej. Gwen, jeg døber dit hold, de gale gaffer. Trent, I er de gode gribe. Grib? Jeg vil ikke være en grib. Hallo? At blive kaldt gaffer er heller ikke just noget at prale af. Det lyder som noget, der er hundegalskab. Okay, da klokken er ved at blive mange, og vi lader til at være løbet tør for, hvad det nu var, de 2 filmfyre lavede, må vi hellere se at komme i sving. Dagens udfordring, hvert hold skal klargøre et filmsæt. Det kan vi da gøre med bind for øjnene. Nå, så det kan I. Som ansvarlig for location, synes jeg, at jeres sæt skal ligge der. Det her er lige sådan noget, du kan lide. Ja, det er det. Chef, er der fri bane deroppe? Lys! Kamera! Action! Hvad er det lige, du har gang i? Vi er jo på samme hold. Og vi er også på samme hold. Hallo? Det her er sygt ineffektivt. Jeg siger, vi laver det ligesom en stafet, hvor folk rækker udstyret opad. Hvis du synes det, så skal vi ikke. Men det er en god idé. Jeg er totalt enig. Skriv alle dine gode idéer ned, og så tager vi dem op til næste holdmøde. Jeg skal nok stemme for, okay? Du kan rende og hoppe. Trutmund. Kom så, lykkehalskæde. Trent far har brug for dig nu. Wow, jeg troede, jeg var sindssyg. Snakker du med smykker? Du er sindssyg. Jeg prøver bare at hjælpe vores hold til sejr. Hey, det er det samme, jeg prøver på. Hvis du har nogle lykkeøreringe, kan jeg sagtens lige tage en snak med dem, ikke? Det er tæt løb, folkens. Og nu til det tunge drej. Hvordan pokker skal vi få de campingvogne hele vejen op ad bakken? Jeg har en god idé. Det er helt fantastisk at være fri for Heather. Jeg kan totalt bidrage med meget mere sådan noget. Jeg har faktisk et stort uforløst potentiale. Vi får Tyler til at gøre det. Han er ikke med længere. Nå, nej. Nedtur. Owen, der er frokost på toppen af bakken. Bare tag campingvognen med dig op, og så kan du spise. Spise? Jeg elsker at spise. Woohoo! Kom så, Owen. Du kan godt. Hey, nye bedste venner. Hvad siger I til den? I kan jo græde sammen, små punk wannabes. For jeres hold ryger ned. Ikke fedt. Slet ikke fedt. Bare rolig. Vi ordner Trent. Jeg mener, det hold. Nu. Nej, I skal ikke kigge på mig. Hvad nu, hvis vognen glider og ryger ned ad bakken igen, så er der nogen, der slår sig. Hvad så?
Jeg vil ikke kunne leve med at være ansvarlig for det. Uden bæltet til at holde bukserne oppe, ser det ud til at være nederen for Owen. Det ser ud til, at de gale gaffere stadig har en chance. Melder DJ sig på banen og redder dagen? Nej, blev der sagt. Følg med efter pausen og se om DJ beslutter sig for at være en mand. Det kommer ikke til at ske. Velkommen tilbage til Total Drama Action. Vi er midt i en temmelig heftig omgang action. Frokost! Owen, han er sej. Hvis han ikke kan... så er han ikke sej. DJ kan stadig nå at tage sig sammen og blive gaffernes helt. Kom så, DJ. Kom så, DJ. Hvor tit skal jeg dog sige det? Nej. Vi vandt rent faktisk. Ja, og så alligevel det. Hvad for noget? Det var bare den første del af udfordringen. Glemte jeg lige at sige det? Nu skal I lave en film. Og det her setup er perfekt til en tårperser. Med en ældre dame i hovedrollen, der tænker over sit lange liv. Det er sygt. Hvor er det bare skød, at vi ikke har en campingvogn. Vi kommer så meget til at bøvle med at få make-up på uden den rigtige belysning. Det her går totalt galt. Tak, DJ. I skal lave en film om en skurk, der ved det rigtige, men ikke kan holde sig væk fra gaden. Ja, den har man hørt om. Hey, hvad med frokost? Vi har arbejdet i 8 timer, og ifølge fagforeningens regler er du forpligtet til at give os en frokostpause. Okay. Hvem her er med i en fagforening? Ja, det tænkte jeg nok. Jeg laver hermed foreningen af reality-stjerner mod Chris. Hvem er med? Folkens? Og nu er det tid til at vælge en skuespiller til den første scene. Chef, giv holdene deres scener. Okay, vi skal bruge en gammel dame. Wow, hende vil jeg være. Det skal bare være mig. Jeg har en gammel sjæl. Jeg er ligesom 87 år indeni, for jeg er blevet reinkarneret totalt mange gange. Faktisk, så er jeg en reinkarnation af min egen bedstemor McKenny. Ej, der min skat. Du har spildt en lille klat haggis på din kilt, og det siger jeg dig. Søen er ved at gå helt over til brother. Okay, fint nok. Parmigiano den heldige. En hård negl. Hvad? Du bliver nødt til at spille gangsteren. Hvor er I fordomsfulde? Skuespiller er overhovedet ikke mig. Skulle det så være Harold? Hvad er der hårdere end ham? Og I skal ikke regne med, at DJ bliver jeres hårdnegl. Det er sikkert. Hvordan kan du sige det? Kom nu! Du er født til at spille den her rolle. Bare spil dig selv. Okay, gør klar til at filme. Den, der får chef, den pensionerede marinesoldat, til at vise sine følelser, vinder udfordringen. Din make-up? Fantastisk. Og nu får jeg dig virkelig til at føle som en gammel dame. Jeg har det, som om der allerede er gået 80 år siden, hun begyndte at sætte lys. Stå stille. Bare rolig. Det gør jeg. For mine ben sover for længst. Gider du lige gentage den sidste sætning? Mine ben! Jeg kan overhovedet ikke huske alt det her. Og 2, de her sætninger er overhovedet ikke min stil. Sig nu bare, hvad der står, og hold op med at være sådan en primadonna. Vi må alle sammen hjælpe til. Så du skal bare blive stående og se flot ud, okay? Flotte fyr. Du skal ikke kalde mig flot. Den sidste, der gjorde det, endte med at se alt andet end flot ud. Er du med? Ballade mellem stjernen og filmholdet. Jeg elsker det. Det er ligesom et rigtigt filmsæt. Du er ikke flot. Okay, Duncan? Du er hot. Okay? Du er for hot. Sexet. Overlækker. Det var bedre. Hvor nederen er det løsten så hurtigt. Nogle gange stinker filmbranchen seriøst. Der er 7 farver på den her taperulletingest, og jeg aner ikke, hvad for noget jeg skal bruge. Og hvad for en form har et mærke lige? Er det et M for mærke, eller... Mine ben begynder at snurre. Jeg tror ikke, jeg kan stå meget længere. Og lyset var ellers helt perfekt. Vi tager den en gang til. Det her tager en evighed. Jeg bliver aldrig nomineret til årets skuespillerinde, hvis folk ikke tager sig sammen.
Intet under, at det her trækker ud. Filmsættet er jo totalt kaos. Og jeg ikke... Jeg ved, det er dit værksted, Shauna. Hjælp! Jeg får lige brug for en smule hjælp her, folkens. Jeg skal nok få dig ned, skønne mø. Tak. Skulle det være en anden gang? Jeg har arbejdet lidt med mine scorede tricks. Jep, pigerne er nu mine fortrolige. Lige så irriterende det vil være at hænge ud med Harold, lige så let vil han være at lave en alliance med. Og lige nu har den smukke Mø brug for al den hjælp, hun kan få. Og nu er det tid til det sidste hår og make-up. Det her lys er en katastrofe. Hvordan skal jeg lige arbejde uden en ordentlig vogn med lys i? Jeg mener, er du ikke sød at dreje dit flotte hoved en anelse? Så er det nok! Hvad? Min mor sagde altid, at jeg var den bedste til at lægge hendes søndagsmakeup, så jeg tænkte, at... Vi bliver nødt til at hærde dig lidt, de store bløde brød. Jeg må indrømme, jeg kan genkende noget af mig selv i DJ. Men jeg må tillære at blive en mand uden en som mig til at hjælpe. Det her skal nok blive sjovt. Okay, hør her. Jeg gør dig til en mand, så du vinder det her. Du tiger stille og ingen åndssvage spørgsmål, og du deler præmien med mig. Som man siger, det er et tilbud, du ikke kan afslå. Det får du ikke lov til. Wow, du ligner slet ikke dig selv. Nej, min tøs. Det er fordi, jeg er mester i skuespillets kunst. Bare du husker at droppe den skotske klang. Okay, Bessemakkerskop. Og så kører vi! Da jeg var en ung skolepige i Polen og gik lystigt omkring på markerne med min kæleged i den varme sol, det var min bedste år. Tjekkede du kuverterne, før du mærkede dem? Det tror jeg, du havde gjort. Okay, nu hører du efter, ellers så er det slut. Hvis din bokser ikke ryger ned i første omgang, er det så godt med fiskene. Og det er ikke så let endda, for altså, de har ingen øjenlåg, og det er svært at sove. Hey, jeg kan vende mine øjenlåg. Hey, er der nogen, der vil se mig vende dem? Okay, Bessie Izzy er bims, men hun er det mindste dedikeret. Det får Duncan nok svært ved at slå. Jeg har levet et godt og langt liv. Jeg har elsket og ledt. Men det, jeg savner mest af alt, er min kære lille ged. Chopin. Bæh. Bæh. Godt. Okay, det er nok. Chef, jeg kan ikke klare det. Duncan vinder klart for bedste optræden. De gale gaffer vinder. Hey, wow, det er tyveri. Jeg vil ses på ligehuset, kapish? Skal du lære mig at være en rigtig mand? Rigtig mænd græder også. Og lad du lige mærke til, hvordan dit hold vandt. Hvem var dommeren, DJ? Hvem? Duncans optræden fik mig til at tænke over nogle ting. Som at jeg har elsket og tabt. Men det, jeg savner mest, er min dejlige lille ged, Gwen. I to er bare venner, ikke? Bare rolig. Fyren gemmer et lille billede af Courtney under sin pude. Og nej, han er ikke nogen Trent. Undskyld, jeg kaldte dig for en wannabe. Skidt med det. Det eneste, jeg ved, er, at jeg nødig ville være dig lige nu. Fordi du slår op med mig? Aldrig i livet. Mere fordi, at nu bliver du nødt til at stemme nogen hjem. Pyt med det. Så længe du stadig er her, skal det nok gå. Og nu er det blevet tid til at afgive jeres stemmer og beslutte, hvem der må en tur ned ad skammens løber.
Under jeres sæder finder I jeres stemmeapparater. Bare tryk på knappen ud på den person, I gerne vil stemme hjem. Det er let. Så afgiv jeres stemmer. Hvem bliver det? Hvem bliver stemt hjem fra sættet? Og det ser ud til, at alle stemmerne er afgivet. Chef. Og husk, hvis I får en gylden Chris, får I lov at blive. For temmelig passende står den gyldne Chris for berømmelsens skær og udødelig storhed. Og de gyldne Chris'er går til Trent, Owen og Beth. Folieindpakket chokolade. Og så har vi kun 3 nominerede tilbage. Og taberen er... Izzy! Så er det hjem. Jeg skal ikke nogen steder, for det hedder jeg ikke. Pigen vil gerne kaldes kaleidoskop. Må jeg lige få en kuglepen? Så skriver vi oskop, okay? Og husk, du kan aldrig vende tilbage. Nogensinde! Før hende til limousinen. Det her var bare en forpremiere, mine venner. Jeg bliver verdens største stjerne. Mærk jer mine ord. Mærk jer!